Martin, her på sommerkaravanen, der har du en masse tilbehør og udstyr med fra Sørens Camping. Kan du nævne et par ting, eller du har fundet et par ting, som det er det, folk lige skal have med på vejen? Jamen altså, en af de store sælger, der vi har med i år, er jo vores krog, vi har med til teltstangen. Så folk er fri. Ja, en lille simpel ting, som du lige er nem at bruge på alle teltstænger. Ja. Hvor du har tre kroge, som du kan sætte i højde, både til voksne, og du kan sætte en i børnehøjde, så børnebørnene de selv kan hænge jakken på plads, i stedet for at smide den i hjørnet. Man kunne eventuelt jo hænge barnet op på stangen med sin jakken på. Det var også en mulighed at hænge barnet op på stangen. Så ved man, hvor det er. Ja. Så har du taget sådan en her. Fortæl mig lige, hvad er det for en fætter? Det er en drinksbakke til at sætte på siden af din stol. Så du altid, når du sidder i din positionsstol, har plads til din kaffekop, din mobiltelefon, din spillekort, hvad du ellers har behov for. Ligesom du har gjort her. Ligesom jeg har gjort her, ja. Og så kan du altid have det ved siden af dig, og så skal du ikke rejse dig så tit. Er det de fleste stole, som den passer 90% af stolene på det danske marked kan de passe på, ja. Og nu kan jeg jo afsløre med det samme. 69 kroner koster det. Ja. Og 39 kroner for kronen. Og 39 kroner. Hvis nu man ikke kommer på sommerkaravanen, og man tænker, det var da en smart en, og det var en smart en, hvor køber man den så? Jamen så køber man den enten ved os fysisk i forretningen, og ellers så sender man en mail til os, og så tager vi den herfra, og så sender vi den til folk. Der er altid en mulighed for at få fat i det på en eller anden måde. Godt. Tak skal du have. Værsgo.